Jo. Kasper, livet er ungt liv. Aldrig undervurderet talent. For talentet, det skinner igennem. Om jeg trækker håndbremsen, kan I glemme. Jeg er på til det sidste. Sender folk ligesom dig lige på hovedet i din kiste. For de troede ikke på, at jeg kunne. Løber mod mål ligesom rødløbshund. Gør hvad jeg gør alt hvad jeg kan. Gik hårdt ind, viser godt, der er en allemand. Nogle ting der må gøres, nogle ting der må nås. Nogle ting kan ikke vente, er du med? Jeg er den bedste jeg kender. Fortæl dine venner, jeg har gjort det siden jeg var spæd. For jeg er kommet for bolde. Når jeg er færdig, så bare behold det. Og når vi er færdige her, kan vi reste 2 mere. Så kan du ellers bare begynde at nolde det. For Kasper er en ener. Ikke dig, du bare griner. Langt ude, du ved hvad jeg mener. Nike, C6 scener. For du undervurderet talentet der skyder i vejret. Så frem med geværet og bare skyd dig selv i